Halløjse. I dag vil jeg lige kort fortælle om Spoon Wallet fra Raptal USA. Den er i to modeller. Den ene, der står der 3H på, det står for triple hook, og SH for single hook. Jeg vil lige vise forskellen. Den til 3 kroner. Du kan selvfølgelig også bruge enkelt krog i den, men den der står 3H på, den har fire sider, man kan montere sin arm med krogene. 1, 2, 3 og 4. Og imellem de sider, der er der sådan en gummilomme, så krogene ikke vikler sig sammen, når du har tre krog i. I den til single-krogene, der er 6 flader. 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Så der er 2 flader mere at sætte blink i, og der er ikke det der gummi imellem siderne. Men der kan til gengæld være en del flere spoons i. Og de er i en ret lækker kvalitet. Og hvis du har lidt store lommer i din fiskbuks eller fiskejagt, det har jeg selv, så passer de lige i. Og de kan bruges til mikroblink, almindelige blink, kystblink, hvad du har lyst til. Super god måde at opbevare sin blink på. Knækker bare ikke derude.